Det var pizzamandens hund. Vi hygger os og laver pizza. Men du er Hvad hedder Ronny? Han er varme. Og nu er det ved en pizza. Og den er meget sprød i det. Godt bagt, og den er rund og latte. Ja, det koster ikke så meget. Der er skænke på. Ja, det er rigtigt. Og en god lille voksen. Ja. Jeg elsker hundekiks. Vi snakker så lige om pizza lige nu. Ja. Men du har leveret en pizza. Ja. Se, honey. Med honning. Ja, lidt, for det elsker jeg nemlig. Med hundegik. Men ikke for meget. Så bliver det ikke så godt smukt. Ja, hvad siger du? Hvad er min hånd? Så bliver den ikke så smukt. Lad det der